Man kan skade hinanden, men man mister ikke noget liv. Jo, man gør. Det er bare. LOL! Og nu det... Nej, LOL, du skrev med hakken, der skrev du 20. Ja, det er fucking sjovt. Lige Skal vi se Markus? Markus. Nej, lige Markus. Kom nu lige. What? Hvilken farve er det, du er? Nå, jeg har lavet en lille mængde. Kom nu, jump bare ud. Og vi er nok lidt ting. Okay, vi er bots. Det er også dejligt at være lidt bot. Hvad skal Bobby. man kan stadig ikke se biler, hvis jeg gør sådan her. Nej, man kan lige se din arm. Marie. Ja. Hun er rigtig bedst også. Ja, det er færdigt. Nej. Ja. Gæt, der er nogen, der skyder. Er lidt er det det? Hvad synes jeg, det var en træk? Hvor er du mit? Mega dejligt at tage ting. Det var godt. Lad mig se, hvordan prøv lige at droppe en ting, så vil jeg lige se, hvordan det står. Prøv at se. Close the door. Det var med at tage mine ting. Prøv alle de ting, du fandt i min hus. Hvad? Prøv alle de ting, du fandt i mit hus. Jeg har... Nej. Jo. Jeg har taget jern, og ikke særlig meget. Så skal du godt. Det er bare taget fra mig. Hvis jeg kommer og laver indbrud hos dig. Nej, men det kunne bare gå hurtigt. Jeg spotter en. Jeg boede for and we need to push Annie. Ej, og du sender ikke. What? Jamen det kan man også i det der good fight. Ja, kun i det. Sorry, it's coming up. Ja, han er du. Glide det lige. Er det mute? Nej, det siger sgu.
prøve at bygge os op. Jeg har det sådan. Ja. Min støtte. Jeg tager støtten. Noget ligesom når jeg kan nogen komme. Her er altså også ret. Så venter de lige på, at der vender. Den ene sniper mig, og så kom den anden og flæk. Nej, det var en, der sniper. Jeg har svært. Jeg vil heller ikke føle, de skulle komme. Hvor er det? Okay. Ej. Jeg finder bowls i... Hvem er det? Anden Ludo. Gå væk alle sammen, det her er mit hus. Mig der bestemmer her. Hvad er der galt, fire pigen? Gå nu væk, dig der wet night. Hvad? Ja tak! Ej William, jeg elsker dig. Nej, jeg vil hellere have skarp. Ja, jeg kom. Det var. Jeg tror, der var en lille pige.
vi? Jeg er pump. Vil du gerne komme hen til mig, Ville? Jeg har også grøn SMG til dig. Oh. Okay, drop hurtigt, inden der er nogen, der ser den. Altså, blå pump, ikke? Nej, jeg har en pump, ellers tak. Nej. Hvad? Jeg finder den nye. Vil du have den heavy AR? Hvad? Ej, kan du ikke komme over til mig? Jeg tror, jeg skal til dig. Jeg skal bare lige loot det hus. Må jeg så få den der blå pump? Jeg kommer også. Må jeg så få din blå pump også? Kan du ikke lige tage den med, så tager jeg også. Nej, kan du ikke bare komme ud? Så vil jeg have din blå. Der var blå pump her. Ville kommer her. Modstøder her. Du kan jo bygge dig ret godt. Vil du have hunting hernede? Vi laver altså rift to go out. Nej, jeg skal lige have min blå pump. Okay, kom, rift. Skynd dig, rift, tag den. Tag AR ud. Okay. Tag den. Tryk nu, mand. Der er nogen. Der er ingen, der prøver at bygge sig op her. Jeg tager den bare. Der ligger... Nå, du har. Det var bare, der lå en blå i, men... Hvorfor har du ikke lootet chesten hernede? Nu ligger der Legendary Fanas. Der ligger en Legendary Fanas her. Der ligger Legendary Fanas hernede. What, man kan jo godt flyve det her, hvis du hopper.
at se det her. Prøv at se, hvor sindssygt det her det er. Prøv at se. Prøv at se her. Nå, så er det nok. Okay. Godt lavet. Ej, hvor er det også bare ulækkert af mig. What? Æv, mand. Nå, han havde også den der æv. Nu ser du det der top hits, eller hvad? Hvad vil du nu? Nu laver du det. Så er det mål til Randers FC. De har scoret. Editor på Y. Vi editor på Y. Vi editor lige på Q. What? Oj! Ej, ser du virkelig det? Kun 9 HP eller sådan noget. Når kills out. Jamen, ja, jamen bare sådan, men har du 10 kills? Ja, har du 0? Jeg editor på UV. Er det Vitus Rasmus? Jeg kan ikke lide det. Hvorfor er det? Hvad er irriterende? Giv mig din pensel, jeg fryser dig. Jeg er lidt hos Ramse. Ja, tak! One kill. One kill is already. One kill is already. Lovely. Det er jo sådan, hvor jeg spiser noget på det den kommer ikke ud. Jeg skulle lige... Ja, så ved jeg godt. No scope! Øj. Nej, det ved sgu da ej. Det kan man lege i hvert fald. Vi bugger lige nu. Åh, shit. Nej, jeg tjek, det var mit kill. Nej, det er alt, du laver din nu. Nej, jeg har kun 3, du har ham der den anden, så.
Ej, min skal reload. Ninja hyper. Er helt klart. Det kan... Det var en ninja! Det kan da godt være, det ikke er ham. Noget af det mest lort, jeg siger. Jeg trænger jo. Ja, det var en mate. Hey man! Nej! En body! Fuck, er det for en body? En body? Du var... Du går kun efter guf. Ej, jeg bruger mega sådan. I got a sniper rap. Yeah, Chapman. Nice! What? What? Lad nu være med at dårstans. Der er en derovre, nej, helt over til højre der. Nå der. What the lag? Nå, ser du det der? I gotta see me, yes, I gotta see me, yes. Og på tryk F. F. Han er drengen på, lige se. Prøv at se. XD, brother. Lol, jeg fik en. Lol. Hvordan kan det være lol? Lol, jeg fik en med den her. Jeg tror, den er skum. Lol, ham der, han er faktisk ret dårlig. Hej, mate. Ej, det var... Yes, jeg fik ham. Hyper X et eller andet. Åh, det var mega mærkeligt. Jeg skulle lige mit sidste skud, ikke også, inden jeg skulle væk, ikke også, så rammer jeg ham. What, jeg spiller godt! Og jeg fik mega mange, jeg har lige fået sådan mega mange kills. Det der. Jeg fik ham! Lol, jeg fik ham! Lol! Nej, det er lol, det her. Jeg har fået fucking mange kills. Nej! Ej, jeg spiller godt. Det er nu med dig! Kom nu, Ville! Nej, han er så lovvild! Ja, hvordan kan du tage ham der? Prøv lige at komme op på duberluperne. Du spiller så dårligt, William. Hvad så jeg lige? Okay.
Jeg har kun startet til fodbold, fordi jeg er sammen med dig. Bare sådan, jeg gider. Ej, jeg fik ham! Ej, sgu. Yes, mate. Okay. Altså, jo. Tryk. Jo, okay. En om der nu bliver en. Ej, han kommer op på mig. Lol, et snipe! Et crack scope! Grib det der! Grib det der! Hvordan var det, du gjorde? Det gør vi snart. Han fløj op, ikke? Så gør vi snart. Og så Lol, Ville. Lol, hvor er det? Nej, jeg nåede ikke at tage den med, fuck det. Ville, der kommer mega mange hen til dig. Ville, der kommer en og pusher dig. Jeg tager ham. Han tager mod til Krussi. Han tager væk. Jeg har 4 åben. Der kommer en og pusher dig. Jeg ved det. What? Det var sindssygt, det der! Lol! Jeg skyder ham bare sådan der. Hvor du har lagt det der? Wow, lille! Victor! Ja, Jack! Hvor bare dø! Fuck, det var mega sindssygt! Sindssygt snapping! Jeg har 4 åben. Han kommer og pusher mig. Han fløj. Så skød han. Og så... Ja, jeg kommer og tager jer op! Ja, Jack! En mere op! Hvad så derfra? Woohoo! Jeg har running man! Ja, Ville! Han spiller den nye. Ej, det gider jeg ikke. Det er sol, det kan vi jo ikke. Spiller disco! Nej, vi skal ikke. Spiller den. Ej, dus. Dus. Nej, du er sindssygt, den er snart. Hallo, han står bare og hopper, og så ramte, så skød jeg bare, og så ramte jeg ham. Fuldstændig sindssygt mit snipe. Ej. Jeg har ramt, ja. Hvordan kan vi det her, Ville? Hvordan kan man? Bjaller. Mit var det sygt snipe, fordi han fløj, ikke? Han fløj med glideren sådan her hen imod mig, ikke? Og så tænkte jeg har 4 håb, ikke? Og så dræbte jeg. Ej, men fuck, det her er den bedste dag i livet. Hvilken? Så er vi ved banken, og nu skal jeg ind og bruge kort, så jeg kan fortælle, hvis I kører her. Alexander. Nej, det var sindssygt, det der, Ville. Det er den bedste dag i vores liv, næsten. Er du afhængig af Fortnite? Ej, det gider jeg faktisk ikke. Men jeg dør ikke. Nej, Ville, det går så godt i det. Hvad sker der, hvis man trykker her? Når man trykker der, ikke også, Ville, sker det så også det samme som... når jeg trykker her, ikke også, så kommer backpacken frem. Det er mega dejligt, på grund af, at man ikke skal helt over til I. Ej, Ville, det var fandme godt spillet, det der. Det var helt sindssygt. Hvordan er det, vi kan få så god snipe? En hunting rifle. Uden sko. Det var også bare mega sindssygt, at du var i fight med ham der ulven, ikke også? Så skyder jeg bare... Min var det sindssygt. Ja, det var det nok. Men altså, så skød jeg bare. Du skød bare. Og så står han lige stille, så når jeg lige at skyde, og så rammer jeg ham. Men du havde set det sindssygt. Kan du også huske, da du var hjemme hos Arthur, og jeg sad hjemme hos mig selv, ikke også? Så kan jeg huske, at jeg snipede dig for 225 meter. Jeg skal have den ene. Finder jeg grenade launcher. Det er dårligt at finde den i starten. Jeg finder den. Fuck, der er nogen, der står. Der er allerede nogen, der skyder efter mig. Jeg har intet liv. Altså, jeg kommer ikke til at... Hvad? Det ved jeg ikke. Okay,
Når vi siger tak for denne video. Hej hej.